here. I 70'erne, der havde det sådan, at de nemme steder, England og sådan det, eller Norden, der kunne jeg godt, jeg cyklede også på et tidspunkt rundt i England og videre til Irland, og jeg cyklede op i Norge og Sverige. Det var nemt nok. Jeg var også i USA i 77. Det var sådan inden for, hvad jeg synes, jeg kunne klare på egen hånd. Men når jeg skulle ud, de fjerne steder, når jeg skulle til Afrika, Tanzania, som jeg var i 72, og senere over i Asien, der følte jeg mig ikke sikker nok endnu. Jeg var på nogle grupperejser, hvor jeg var lidt rundt i forskellige steder. Jeg var i Nepal, som jeg var meget fascineret af, Thailand og Hong Kong, og egentlig var det meget godt for mig at få lige et kort indtryk af, hvordan de steder var. Og i første gang, der er jeg helt okay med det. Senere, da jeg var rundt i Sydamerika, også hoppet rundt forskellige steder, der blev jeg træt af den måde at rejse på. Der blev jeg træt af, at jeg ikke selv kunne blive længere tid i stedet. Jeg ikke kunne dirigere tingene, som jeg gerne ville. Jeg havde i første gang ligesom prøvet at rejse i en mere eller mindre uland. Var i 78 efter en Kina-tur, som var en grupperejse arrangeret af venskabsbind i Danmark Kina. Der var jeg sammen med nogle andre i Malaysia, og en uges tid var også på egen hånd rundt, og det tænkte jeg, jamen altså, jeg klarer mig jo, det går jo. Så efterhånden, når vi kom frem til 1980, vil jeg sige, at skældord for, hvor jeg ligesom stopper med at rejse i gruppe og simpelthen klare tingene på egen hånd. Der har været tidspunkter senere, hvor jeg har været nødt til at tilslutte mig en gruppe, fordi jeg skulle nogle ganske specielle ting, som for eksempel til Antarktis, der svømmer man jo ikke bare til sådan selv, eller til Nordkorea, hvor man ikke bare kan komme ind uden at have tilsluttet sig et eller andet form for arrangement. Så selvfølgelig har jeg har ikke været sådan, at jeg fuldstændig har sagt, at jeg vil aldrig rejse i en gruppe, fordi det kan jeg godt, men jeg foretrækker så afgjort at rejse på egen hånd og kunne bestemme lige præcis de ting, jeg kan se. Og jeg har så gennem mange år efterhånden, siden 1980, har rejst hjem. Jeg kan ikke tilrejse, men jeg har været nødt til at rejse i min sommerferie og de andre ferier, fordi jeg havde trods alt arbejdet som skolelærer. Nogle gange har jeg været heldig at kunne forlænge min ferie lidt, så jeg kom lidt længere tid afsted. Og i de senere år, der lykkedes det mig at få lov til at tage orlov, så jeg kunne tage nogle 3 måneders rejser. Men ellers har jeg simpelthen gennem årene udnyttet alt, hvad jeg kunne have ferie. Så efterhånden har jeg rejst i sammenlagt temmelig lang tid. Og jeg har hele tiden jeg er helt simpelthen interesseret i at se nye ting, så det er egentlig ikke fordi, jeg fra starten havde sat som mål, at vi rejser i alle lande, men det interesserede mig både det ene og det andet sted, Asien, Sydafrika, Sydamerika, alle steder. Der var ikke noget sted i verden, som jeg fandt uinteressant. Og på den måde udviklede sig til, at jeg efterhånden kom rundt til stort set alle steder i verden, og efterhånden så kom det til, hvor jeg også har sat det som et mål, at nu kan vi så godt gøre det hele vejen. Også nu at komme til de aller sidste lande i verden. Det er sådan, at vi skal gøre det.